Kl. 12.30 kører kareten fra Amalienborg. Den ruller hen over Slotspladsen, op ad Frederiksgade og over Bredgade og videre til Stor Kongensgade, som den altså følger helt til Kongens Nytorv. Og herfra der drejer kareten så til højre og på strøget, når frem til Rådhuspladsen og Københavns Rådhus, og det burde så være kl. 13, hvis alt går efter planen. Thank you.
Ja, den står nede på ruten, således at det kan komme på plads foran trompeterne, når man rider ind på Rådhuspladsen. Den er ikke med hele vejen, for den kan ikke lide at trage afsted med de store, tunge pauker. De vejer 35 kilo stykket, så det vil sige 70 kilo i alt. Så den stiller man op, så den kan gå på plads i eskorten, lige inden man når.